Når vi designer smykker i gader og jul, så tænker vi altid, at der skal være funktionalitet, og at man ikke kun har ét smykke i sit smykke. Der skal være flere muligheder. Jeg vil lige starte med at vise jer vores nye forårskæde, Spring, som den hedder. Den er her i sølvfarvet, som nu, med små vedhæng på. Men det, der faktisk er helt særligt med de her vedhæng, dem kan du skifte. Vi har flere forskellige, så dit kæde kan få nyt udtryk. Du kan sætte et hjerte i, du kan sætte et blad i, du kan sætte en farvet sten i. Men det man faktisk også kan, det er, at vi har vores små lækre armbånd, som her. Der kan du simpelthen flytte vedhængene over i. Sådan her, for de kan lige nøjagtigt gå ind over. På den her måde. Og så du simpelthen snor dit armbånd. Sådan her. Og så får du et super flot armbånd med forskellige charms på. Mulighederne er mange. Jeg vil lige vise jer afslutningsvis halskæden her, som du kan have på helt plain, men hvor du også lige kan sætte charmsen på. Så igen har vi tænkt ind, du kan have det på til lette feminine kæder, du kan have på til den korte feminine kæde, du kan sætte det på dit armbånd, en charms for 140 kroner. Der er super mange muligheder, og vores konsulenter fortæller gerne om alle mulighederne til partierne. Rigtig god fornøjelse.